God torsdag, så det er en ny dag. Jeg fik sovet og uploadet alle de der mange ultralight videoer i går. Jeg er simpelthen for træt til at begynde at nedskrive alle de der nærmest 40-50. Jeg skal nedskrive alle de der 40-50 websider og sådan noget, og downloade sådan noget. Det er noget, jeg skal have tid til at gøre. Det vil jeg gøre, mens jeg sidder alene. Mit morgenvideo er lige ved at være klar. Så jeg har lært rigtig meget, så det var spændende at kigge på alle de der mange forskellige ultralight-fly. Det har brugt så 2-3 dage på det nu. Så det bliver bare sådan noget rodet video, fordi mit liv er blevet sådan her. Jeg har en masse problemer hver dag med varme og tørst og ondt i ryggen og det sidste på morgen. Jeg har en masse praktiske problemer i mit liv også, og gamle computer og kameraer, der ikke virker sådan noget. Jeg virker heller ikke rigtig mere, fordi jeg snart ved at være 60. Jeg har ondt i ryggen, og mine tænder er knækket, og jeg har en masse andre ting også, der distraherer mig i mit liv for at lave videoer og sådan noget. Så mit liv er blevet åndssvagt med gælder, men der er gået, som sidste 8 år har jeg gået og afleveret mine penge til en mulig lån og sådan. Det er snart 500.000 kroner, så det kunne jeg jo så købt 5 ultralight fly, og kunne købe på ultralight fly af de penge og sådan. Men det er jo for sent, hvad der er sket de sidste mange år, så tiden er gået. Det er ikke sikkert, at jeg når over, for det er første gang, skal jeg have min gæld ned. Jeg skal have min gæld ned, så jeg kan leve med min gæld. Skal have min kreditkort ned. Jeg betaler stadig 6-7.000 om måneden. Det kan jeg altså ikke gøre, når jeg er på førtidspension. Så er der altså ikke nogen penge tilbage, når man skal betale heller ikke 5.000 om måneden. Sådan noget. Så jeg skal have min gæld ned til under 1.000 kroner om måneden. Der er nok altid et eller andet, jeg skal betale. Så det skal så ned under 1.000 kroner, et eller andet mindre beløb, jeg kan leve med. Jeg skal også spare nogle penge op og sådan noget. Altså i princippet skulle jeg så helst ikke have noget gæld, jo, udover min restskat. Så plus har jeg vægtproblemer også. Nu er min vægt er gået op næste 10 måneder. Jeg skal veje mig i morgen, der går min vægt nok også op. Mit vægt er stadig nær snart helt over nu. Så jeg skal også få styr på min vægt. Jeg kan ikke veje 130 kilo og flyve ultralight. I hvert fald på ultralight fly, der er vægten super kritisk. Jeg skal gerne have min vægt ned under 90 kilo, også under 85, så jeg må stoppe med at spise mad på en måde. Så det gør jeg så ikke i dag. Det er svært også, udover at alle de andre problemer, jeg har med mit tørst og træthed og isolation i min lejlighed. Jeg også skal gå og sulte mig samtidig. Jeg skal spise sådan noget, jeg skal sulte, gå og være sulten også. Plus jeg har alle de andre problemer også med... Jeg har problemer med at tørste hele tiden. Og alt muligt andet. Så... Og varme og sådan noget. Det bliver også varme. Jeg har også lukket nu, på grund af min stemme, så jeg snakker. Så jeg har også varme problemer i lejligheden hele tiden. Og 30 grader varme hele døgnet rundt nærmest. Nu er så lige 25 nu. Temperaturen falder ned til 25 om natten, og så er den ellers op mod 30 grader, 31 grader sidst på dagen, så det er varmt for mig, når vi ikke har det så godt og sådan noget. Man skal opholde sig i 30 graders lum og varm døgnet rundt. Det er jo døgnet rundt, jeg kan ikke komme ud af varme, jo. Så det kunne være, jeg skal have fat i en gummibåd på et tidspunkt, eller en soppadboard gummibåd, jeg kan ligge og drive rundt i. Et eller andet sted, bare for at komme væk fra min lejlighed. Også ikke bare nu herfra, men også når jeg flytter et andet sted, bliver også sådan, så jeg om sommeren jeg kan komme væk fra min lejlighed. Så må jeg ligge og drive rundt i en gummibåd ude på vandet. Eller et soppadboard. Så lad os se, om jeg har slukket lyset her. Jeg skal nok have noget mere vand allerede. Men jeg har alle de der 40-50 websider åbne for. Men jeg skulle lige putte nogle videoer op.
Min Ukraine-vit den 24. Den 24. er månedsdagen for den der åndssvage krig i Ukraine. Jeg skal lige have på min playlist. Så de laver ultralight fly i Ukraine, de der Aeroprax, hvad nu de hedder, som er sig selv. Vi ser om den kom på, den der. Jeg har lige lavet en dansk video. Altså selv i Ukraine er ultralight fly altså nok ikke billigt. Kan man nok koste, ved jeg ikke, 200.000. Koster altså mange penge. Man kan ikke få nogen billige nye fly. Heller ikke i Østeuropa, Tjekkiet og alle de der steder, det laver dem. Det kan godt være, at det er lidt billigere for dem. Og de sælger jo ikke deres fly til indkøbspris. De sælger deres fly for at tjene penge på det. Så de producerer jo ikke flyene billigt, og så sælger dem billigt også. Jeg skal lige have med mine videoer på en af de åndssvage lister, jeg har. Den skal lige på der. Så er jeg sådan set færdig for i dag. Jeg har lavet min engelsk morgenvideo. Jeg har lavet den danske ukrainvideo. Så skal jeg så bare lave det her, kan jeg lave. Kan lave ultralight video på dansk hele dagen. Så vi skal afslutte det her, fordi jeg er ved at lave noget andet, jeg er ved at læse om russiske jægerfly. Min computer har været tændt 10 dage, så min computer ikke crashede 10 dage, så. Så det er sådan lidt rigtig mirakel nærmest, så er det nødt til at få reddet alle de der mange, få reddet dem og få skrevet navnet, så jeg har de der pdf. Så det skal gøre nu i dag. Nu skal vi lige kigge på det. Jeg kommer i gang nu med at lige lave det video. Og lige kigge på de der, jeg har åbnet. Og så går i gang og så stille og roligt, mens kameraet uploader det her. Så vil jeg gå i gang. Og så stille og roligt på lukket ned. På lukket de sider ned. Dem som jeg har kigget på. Men der er de der Rotax-motor. De der Rotax-motor har flere hundrede links til alle mulige ultralight-fly. Så dem vil jeg lige lade være åben. De der Rotax-motor, fordi de har links til alle mulige fly. Så når de fly har kigget på, så må jeg lige få skrevet det ned. Der har jeg de der papir, jeg bruger her. Har de her lister, så gider jeg ikke gøre det nu. Kan lige kigge på det igen. Ej, så ligger jeg i min seng her og hygger mig, og så kigger jeg også på det lidt samtidig. Men det er 10 minutter 10, og jeg har lært meget det sidste par dage mere. Forskellige typer ultralight, det er jo som, og det er jo sådan set, det jeg skal fat i. Jeg skal fat i sådan tosædes ultralight. Og gerne med en vægt under 250, gerne så tæt på de 200 kilo som muligt. Og så er der så en maksvægt af 450 kilo eller 472,5, hvis der er sådan en faldskærm på. Så det var meget godt at have sådan en faldskærm. Der er der en ekstra sikkerhed. Plus hvis den faldskærm vejer, man får jo man får så ja, 22,5 kilo, får man ekstra vægt jo. Så hvis den faldskærm vejer for eksempel 17 kilo, jamen så får man faktisk får man så 5,5 kilo. Hvis nu vejer 17,5 kilo, jamen så får man 5. Nej, så nu den faldskærm vejer 18 kilo, jamen så får man så 4,5 kilo ekstra vægt. Det er jo så, der kan altså meget bagage. 4,5-5 kilo, det er altså en lille rygsæk med nogle ting i og sådan noget. Eller et lille telt vejer 3,1 kilo. Det er et lille telt og et rygsæk. Nej, og en sovepose. Så nu er jeg lige at lægge mig. Så må jeg forsøge at få det afsluttet, det her. Så der er min plan at læse mange, og det er derfor, jeg skriver dem ned nu. Dem, jeg skriver ned, er dem, jeg gerne sådan vil gemme.
Ultralight. Der er så mange, jeg ikke har fundet nu. Men jeg har ikke, det her, det er ikke sådan en undersøgelse af hele verdens ultralight-fly. Hele verdens ultralight-fly de sidste 40-50 år. Det er det ved at blive til, så... Nej, jeg har fundet nogen, men man kan ikke bare se fly på tal. Man skal flyve flyet. Man kan se på flyet, og hvordan man synes, det ser ud og sådan noget, og hvordan performance, hvordan specifikationerne er og sådan noget. Men man skal også kunne flyve. Flyene flyver forskelligt. Jeg vil gemme den her, vil jeg have åben, for den har links til nogle flere. Det er de der Rotax-motorer, de bruger næsten alle sammen, og den serie, de bruger lige nu, det er 912, som er den der på 80 heste, den lille der. Og så 400 og 914, som er 100 heste. Man kan se, den vejer den letteste motor. Det er den der omkring 60 kilo, som er på 80 heste. Og så har de den der... Men de har faktisk en nyere model. Den, der hedder 912S, 912S eller ISC. Det er altså den der, man skal have fat i, hvis man skal have sådan en. Så jeg har kigget på den, de har så ULS og sådan noget. Det hedder ikke det samme, som det står her. Det står anderledes, den hedder 912 U S, nej, den hedder 912 S UL eller sådan noget. Den der, den er så AUL eller sådan noget. Så, men det er den der, den er faktisk, ja, den vejer faktisk 1 kilo mere, 2 kilo mere, og så yder den 100 heste. Så det er faktisk den der, den har så injection og ikke noget turbo på. Så er der 914, som er 113 heste, som vejer markant vægt, der er jo kritisk. Så det er den der motor, er jo så set den bedste, den der 912 SUL, tror jeg, de kalder den. Så jeg har kigget på de motorer der. Så der er også links til det der, jeg har også downloadet det der. Men det der, jeg skal sidde, jeg tror, at lave en ny folder. Men altså, jeg har ikke nogen penge og gæld og sådan noget. Jeg har alt det der, så jeg prøver ikke at undersøge for meget, hvad det koster så. Men nogen kan jo så godt. Powertrains er det, de laver nu. Og hvordan, ligesom man får købt sådan en gammel ultralight, så skal man altså også have nogle reservedele til sådan nogle motorer. Eller faktisk skal man skifte hele motoren ud. Og hvem gør det? Skal man så selv gøre det? Så skal man på sådan et værksted med flymekanikere værksted. Altså sådan nogle autoriserede flymekanikere, og få dem til at skifte motoren ud. Få den monteret rigtigt. Så det er så den der, som de så kalder 912 ULS. Det er så den der. Den vejer 2 kilo mere end den der. Så de har også den der 912 Sports. Så jeg kan ikke rigtig finde ud af det der, fordi der er så mange numre og tal og sådan noget. Nej, for det er den der den der Sports, den er også meget... Nej, det er den, jeg kiggede på. Nej, der er tre forskellige. Der er den der, der hedder AUL, som den der. Det er den klassiske. Det er den klassiske, den der på 80 heste, som vejer den letteste. Men der er også den ældste på 1989, og den har ikke injection på, men det har den anden heller ikke. Den er 912, så er der to forskellige. Så er der en Sport, en 912S Sport og den der SC. Som de begge to yder 100 heste. Så er der de to der. Og så er der den der IC Sports. Men der er sådan, jeg tror, der er noget ekstra noget på den der. Den der sportsmodel.
Det kan man jo læse, hvad den har på. Nej, jeg tror, den har noget mere, så noget mere driftsikker. Så den var 63,6, men det er ikke det. Men der står, altså, står jo ikke nogen, står ikke noget information, jo. Så der er jo ikke noget beskrivelse, sådan noget, der står ikke forklaret noget som helst. Så er det den der, så lad os lukke det ned. Vi prøver nu, så min computer ikke crasher. Man kan så stå på beskrivelse, hvad der er på noget, står måske ikke. Aircraft, står der måske mere, hvad der er forskel på motor. Men så skal man nok ind, man skal ind på den der 912, den har vi åben senere. Vi har den der 912 dokument, der er åben, så jeg vil lige, og det er så selve Rotax. Så der er en mulig lang liste, det er jo sådan nogle helt tilbage fra 1980'erne, sådan nogle ting, og det er nok ikke der, man finder de